Er den nye Loot Gaming pengene værd? Det finder jeg ud af nu. Hej med jer, og velkommen til den her unboxing af Loot Gaming, en ny form for Loot Crate, hvor der er noget forskellige gamergear i, halløj. Jeg er lidt spændt på den her, fordi den koster en del mere end Loot Crate. Den koster omkring, jeg tror, 360 kroner, næsten 400 kroner. Så det er ret vigtigt for mig, hvis I kan lide den her video, hvis I vil se flere af de her Loot Gaming unboxinger, så husk at give videoen et like, fordi ellers kan det godt være, at jeg stopper med dem, hvis altså ikke indholdet er vanvittigt godt. Så husk at give videoen et like, hvis I kan lide videoen her. Lad os bare komme i gang med at unboxe den. Lige fået et klem i posten, ser det ud til. Men det skal da ikke forhindre os. Jeg vil gerne helt se, når jeg gør det her. Men det er sådan lidt, det er nogle skarpe knive det her, så nu prøver jeg at skære væk fra mig selv i det mindste. Sådan der. Jeg lavede en unboxing for nylig med min kæreste Birgitte, og der sad hun sådan og skar imod mig. Det var ikke så heldigt. Nå, lad os se, hvad der er inde her. Jeg unboxer den sådan, så jeg først, så I får min reaktion og ser, hvad der er i kassen efter. Lad os se. Oh, der er nogle ting i, som ser udmærket ud, for at sige det sådan kort. Jeg har kun set en af tingene, men den er jeg fint glad for. Men lad os starte med t-shirten. Den har jeg ikke set, hvad er for noget. Whoops. I får den, før jeg ser, hvad der er på, som en lidt mærkelig ting. Det her er t-shirten. Hvad er det? Det er en fight t-shirt. Det er en Street Fighter t-shirt, der faktisk ser rimelig cool ud, det må jeg sige. Den ser godt ud, og det er faktisk en af de få t-shirts, jeg har fået, som jeg godt kunne finde på at gå med. Den ser cool ud. Det er sådan lidt, selve stilen er sådan lidt anime-agtig. Det er Street Fighter måske i sig selv, men det er sådan lidt mere, det ligner næsten noget fra en animeret serie. Lige meget hvad, det er ret tydeligt, at det er Street Fighter, hvis man kender det. Fed t-shirt, god start. Det er sådan lidt, jeg var lidt skeptisk med, hvor gamer-agtigt det ville være, fordi det kunne også meget være, jeg var lidt bange for, at det her meget ville blive en kasse fyldt med Space Invaders, altså ting, sådan noget stereotype gamer-aløj, men det er en Street Fighter t-shirt. God start. Så tager vi det her, det er en kasket. Ikke lige min type, altså jeg kan godt se, hvad det er. Det her, det er en Team Fortress, nej, det står der her, Team Fortress 2 kasket, som har det her logo og det hele, og så er der et lille klistermærke, hvor der står blue. Så vidt jeg har forstået med det med kasketter, så skal man aldrig pille klistermærkerne af. Er det rigtigt? Skriv lige i kommentaren. Nej, men det er sådan, at det er en dårlig ting, fordi jeg har lyst til at pille det her klistermærke af, men det tror jeg ikke, man bør gøre. Men den er meget fin. Det er faktisk en, jeg ved ikke, det ser måske lidt mærkeligt ud, at det står Team Fortress her. Det ved jeg ikke. Men nu vil jeg ikke tage den på og ødelægge mit hår fuldstændig. Sådan, fordi ja, det har et dårligt med, altså mit hår sidder altid forfærdeligt i de her videoer. Cool nok, det virker som god kvalitet, og det siger jeg med absolut ingen erfaring med kasket, fordi jeg går ikke med kasket. Men det er stadig meget fedt. Altså det her, det er sådan, på den anden side, jeg sagde godt nok, at jeg ville forvente sådan noget Space Invaders, men det her, det er måske det næste trin, jeg vil forvente sådan noget meget populært spil-agtigt. Team Fortress Street Fighter. Nu kan jeg se en af de andre ting, der hernede, der måske falder lige uden for den kategori på en måde, men sådan en stereotype kendt ting. Noget andet kunne være sådan noget Doom, halløj måske, jeg ved det ikke. Nogle af de der store ting. Nej, faktisk sådan noget Dota. Jeg kan huske, jeg fik engang en Nerdblog eller Noob Crate, hvor det var sådan noget Dota, Team Fortress, sådan noget. De her populære spil, som jeg ikke spiller af en anden grund. Men cool kasket. Lad os komme videre til, lad os kalde det, det er nok hovedattraktionen, den her. Og det er en pop figure fra hvad hedder de, Funko. Men det er en Overwatch pop figure. Den er ganske udmærket. Den forestiller Tracer. Og den ser faktisk cool ud. Den kunne jeg godt finde på at stå. Jeg er begyndt at spille en del Overwatch. Det har I ikke set på kanalen, fordi jeg synes, Jørgen havde lavet en del med Lasse Vestergaard og sådan nogle ting. Men jeg er begyndt at spille en del Overwatch. Det er virkelig sjovt. Og det siger så, men nej, lad os lige se. Lad os lige se den. Jeg spiller en del Overwatch. Oh, den er fin. Er det en normal kostume? Det er det da ikke. Det er sådan en alternativ kostume. Det skal jeg egentlig lige se på pakken. Det er, står der, er den eksklusiv eller et eller andet? Ja, det er en Loot Crate Exclusive. Der står ikke noget om præcis, hvad det er, der gør det her. Åh, der er en lille fod til hende også. Hvor er der det? Der plejer der ikke at være fødder med til dem her. Men det er da fint nok. Kan hun ikke stå op eller hvad? Prøv lige at stille på bordet. Okay, hun har meget tynde ben. Det er derfor, der følger en ting med. Nå, men det må være et af hendes alternative kostymer, vel? Men en fin lille Tracer-figur alligevel, selvom jeg egentlig hellere ville have haft hende i hendes traditionelle, hvide-gule dragt. Stadig meget cool, meget tydeligt at se, hvem det var. Det er også det, jeg kunne med det samme se, at det var hende, der lå hernede i kassen. Og sejt. Men jeg spiller en del Overwatch for tiden faktisk, og så er jeg begyndt at spille Evolve, som lige er blevet gratis. Det kan jeg så godt anbefale. Det er faktisk virkelig, virkelig sjovt. Nå. Men cool lille popfigure.
en del federe, end hvad jeg ellers har set af de her popfigures. Nu har jeg faktisk to popfigures, jeg kan lide. Jeg har den her, og så har jeg Doc Brown fra Back to the Future. Begge to sådan gode. Og jeg har en del popfigures igennem de her i tidens løb. Så er der en... det ser ud til at være en... der er flere ting, der gemmer sig. Der var mere, end jeg troede. En musemotte. Og det er... Hvad helvede er det her? Det, jeg tror, jeg tager den ud, så I ikke... Fordi her får I bare genskin. Den har en nice feel. Den føles god, den her musmod, men jeg kan ikke se, hvad der er der på. Eller der var en hel masse karakterer, jeg synes ikke lige, jeg har genkendt nogen af dem. Så er det sikkert noget Dota eller sådan noget, ikke? Er det ikke sådan noget? Det er musmodden. God størrelse, faktisk. Den kunne jeg godt have brugt på arbejdet. Og det er, nu prøver jeg lige at gennemskue, hvad det er. Det er nok noget World of Warcraft, måske. Kunne det godt være? Det ved jeg sgu ikke, det her. Eller er det bare blandede ting? Umiddelbart vil jeg gætte på, det her det er World of Warcraft. Eller Hearthstone. Ej, det er i hvert fald Warcraft, nej, det er jeg ret sikker på. Jeg ved ikke nok om det her, men det er en god... Altså, selve kvaliteten er rigtig, rigtig fin. Jeg havde sådan nogle... Normalt så ikke så vildt med sådan nogle stof-musemotter, kan man sige, men det har en god overflade. Jeg tror, en mus kommer til at fungere rigtig godt på den her. Det er sådan lidt farvehelvede, men det er en god backup-musemotter at have. God størrelse af en backup-musemotte. Fedt. Godt nok. Så er der et print, som ser ret fint ud, det her. End of the Line. Det ligner... Ja, det er Team Fortress af en art. Er det en tegneserie? Nej, jeg tror, det er et print. Som om det er et... til en falsk film eller noget, men det er et rigtig, rigtig fint lille print. Jeg prøver at se. Jeg tror altså bare, det er et litografi eller sådan noget. Jeg tror ikke, der er sider i. Men i hvert fald ser det rigtig fint ud. Som er sådan et tog, der kører afsted, som er der ild i. Den her reference forstår jeg ikke. Everything Ends. Det ved jeg sgu ikke. Det er i hvert fald Team Fortress af en art, men jeg forstår ikke, hvad den er reference til. Hvis I ved det, så skriv lige ned i kommentarerne. Jeg kan heller ikke se, hvad det skulle være en reference til filmmæssigt, sådan lige umiddelbart. Men det er rigtig, rigtig flot. Hvis I opklarer for mig nede i kommentarerne, hvad det er her, så jeg forstår det og sådan... Altså, så har det potentiale for, at jeg sådan, det er fedt, så kunne det være, at det ryger op på væggen her bagved. Who knows? Men fin kvalitet. Meget af den her kasse her lige nu, der prøver jeg sådan set bare at se, at kvaliteten er fin nok. I så fald så har jeg lyst til at fortsætte, fordi det er sådan, det er meget det, jeg prøver at gennemskue, om man får noget for pengene her. Fordelen synes jeg faktisk, at man har fået en del pengene. Der er ikke noget, der har ramt sådan en home run for mig nu, men stadig. Og jeg tror faktisk, det var det, så får vi den lille pin. Den er fin! Arena. Nå, det er tema. Hvad? Der er tema på de her crates alligevel. Det havde jeg ikke troet. Jeg troede bare, det var sådan en gaming crate. Wow, halløjsa. Det er okay, så temaet er Arena, og denne her pin, nu får man jo pins med i normale loot crates også, så lige den her. Denne her er betydeligt tungere. En del tungere, sådan meget mere clean metal, eller hvad det er. Det kan også være tung plastik, jeg ved det ikke. Og forestil en lille arena. Den er rigtig, rigtig cool, den her. Fedt. Den er virkelig sej. Det glæder mig. Okay, jeg fortsætter i hvert fald en måned. Sådan er det bare. Så er jeg lidt spændt på at se, hvad det næste bliver. Altså nu er det arena-spil. Ja, det passer mig, at det er sådan nogle deathmatch-spil. Ikke deathmatch, men det er multiplayer-spil, vi har fat i mest her online. Så vil jeg gætte på, at det vil være Hearthstone. Det kunne det godt være Hearthstone, der er den musemotte. Altså, det er jo også sådan mod hinanden. Så det kunne give mening, lad os sige på den måde. En masse Team Fortress, en masse Overwatch og sådan noget halløj. Sejt. Og det sidste er bare en lille forklaring på, hvad der er. I kan se, før vi kommer til det, så kan jeg også lige se, at selve crate'en her... Den forestiller også en arena. Lad os lige hurtigt få opklaret, hvad den der er. Den virker som, den er lidt hård, den her. Hvorfor er den det? Nogle gange så er der et eller andet i dem her, sådan spændt fast. Lad os lige se, der var Team Fortress t-shirt, så er der... Det var en Dota-modde! Jesus! Jeg har spillet Dota, men jeg kan næsten ikke huske det, så... Det var åbenbart en Dota-modde. Cool nok, vel? Men se, det er sjovt egentlig, jeg sagde lige netop, at det havde været Dota, Team Fortress, og så er det lige netop de her brands, der er med her. Det er meget skægt. Nå, men det var ikke det, jeg ville finde ud af. Jeg ville gerne finde ud af, hvad det der print var for Team Fortress. Det var i hvert fald Team Fortress en art. Der står, det er Team Fortress 2 art print. Intense community made fanfilm deserves a place of honor. Nå, så det er en fanfilm, der er lavet simpelthen. End of the Line. End of the Line. En fanfilm. Nå, den må jeg da lige prøve at se, hvad er for noget. Det anede jeg ikke, hvad var. Det er en smart måde egentlig for dem at få den ud, kan man sige. Fordi jeg sidder her og fortæller jer om den. Så End of the Line er en Team Fortress 2 fanfilm. Det så ret cool ud, det der print der. Så den kommer jeg til at tjekke ud. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg kunne faktisk meget godt lide den her Loot Crate. Eller Loot Gaming hedder det så. Jeg ramte ikke 100% ind på, hvad jeg havde
håbet. Det ramte lidt de her klichéer, men jeg fortsætter og ser næste måned i hvert fald, fordi jeg kan allerede, den er allerede blevet sendt afsted. Altså, det tager lang tid for dem at komme med posten, men de kommer ud om 12, så det er det vigtigste. Men, eller de kommer igennem 12, de bliver bare ikke... Jeg skal ikke betale for dem, okay? Men, det var lidt de klichéer, jeg var bange for. Men nu ser vi næste måned, vi ser, om det rammer det udenfor, fordi jeg kunne godt tænke mig noget andet end bare de her super populære spil. Selvfølgelig skal det ramme en vis masse, det forstår jeg godt. Men jeg vil gerne, det kunne være fedt, hvis der er lidt andet gear med. Altså, hvis der er Dota og Team Fortress i det næste, så tror jeg ikke, jeg fortsætter med den her. Men det får vi at se. Tak fordi I gad at kigge med. Husk, at I nu like, hvis I vil se mere af det her. Og så bare hold øje med kanalen. Der er en masse på vej. Jørgen, han kører løs med sin Minecraft-serie. Selvom ikke er til Minecraft, så er det faktisk rigtig sjovt. Jeg dukker op senere i serien. Vi optager mit kæmpe budget, så jeg kan love jer for, at der er en masse på vej. Der kommer cirka 3 afsnit om ugen. Og det bliver... Det er faktisk rigtig sjovt. Jeg troede ikke, jeg ville kunne lide Minecraft, men det er faktisk skægt. Det er bare os, der sidder og ævler. Vi kommer til at tale om vildt dumme ting senere. Jeg tror, jeg dukker op omkring afsnit 20-22 deromkring. Og så er jeg med i hvert fald et godt stykke i fremtiden der. Så tjek den ud, og så var der nogen, der spurgte om, er Jan væk fra kanalen? Nej, Jan er på sommerferie. Giv mig en chance. Vi prøver alle sammen at gå i sommerferie-mode. Jeg er stadig på arbejde og sådan nogle ting. Så jeg får stadig lavet nogle videoer hister her. Se! Nu laver jeg det her igen. Jeg kommer til at sige farvel 3 gange. Det kan godt være, det bare. Jeg så bare accepterer det, sådan jeg gør. Vi ses alle sammen. Hej. Tak for at kigge med. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like. Det hjælper os rigtig meget. Og husk, at du kan abonnere på os for at se vores nyeste videoer og være en rigtig spilminister. Men ja, ellers så er videoen færdig nu. Lige nu.